Vi har en sætning, der fortæller os noget om sammenhæng mellem det bestemte integral og et areal. Og den her sætning, det lyder, at hvis f er en ikke-negativ funktion i intervallet fra a til b, er arealet af den punktmængde, der afgrænses af grafen for f og første aksen i intervallet fra a til b, givet ved, at arealet er lige med det bestemte integral fra a til b af f af x dx. Så, det skal vi selvfølgelig have et bevis for. Og hvis vi lige prøver at lige lave en lille tegning, så hvad det er, der rent faktisk står i den her sætning, så har vi altså en ikke-negativ funktion f i et interval fra a til b. Og så at det er altså den her punktmængde, der afgrænses af grafen for f, den er her, første aksen, den er her, i intervallet fra a til b, det er her. Det er altså det her areal, som vi kan bestemme ved det her bestemte integral. Så, først og fremmest så skal vi lige have indført en arealfunktion. Og denne her arealfunktion, det kalder vi a af x. Og når vi har vores graf f her, så definerer vi den her arealfunktion sådan, så a af x0, det er arealet afgrænset af grafen for f, første aksen, i intervallet fra a til x0. Det vil sige, a af x0, det er altså det areal, vi ser her. Derved ved vi jo også, at a, altså stor a af a, jamen så er du arealet afgrænset af grafen for f, første aksen, i intervallet fra a til a. Det vil sige, så har det her en bredde på 0, det vil sige, at arealet bliver 0. Og ja, hvis vi tager a til b, så er det jo altså hele arealet, vi får her. Så det er altså vores arealfunktion a af x. Den skal vi bruge lige om lidt, så den er god lige at få defineret. Nå, det vi gør, det er, at vi lige starter med en tegning. Og udover at vi ved, at f skal jo være en ikke-negativ funktion, så laver vi lige en lille antagelse. Og det er, at f er voksende. Du er lige til f er voksende. Så her har vi en voksende funktion f, og det skal jo selvfølgelig igen være på det interval fra a til b. Fra a til b. Her imellem a og b, der vælger vi en værdi x, en x-værdi, som vi kalder for x0. Og så lad os også lige tage en værdi mere, som vi kan kalde for x. Det vi nu skal, det er, at vi skal se på arealet, der ligger ved afgrænset her af f, af første aksen i intervallet fra x0 til x. Så hvis vi benytter vores arealfunktion herover, så har vi altså, at det areal, der ligger her, altså fra a til x, det areal kan vi jo kalde a af x. Det areal, der så ligger her fra a til x0, det hedder jo a af x0. Så det vil sige, at hvis vi kun vil se på det areal, der ligger her, så kan vi altså tage vores a af x, som var her fra a til x, og så trække a af x0 fra, som er det areal her. Så har vi altså det areal, der ligger her mellem x0 og x. Okay, nu får vi den idé, at vi kan prøve at se på et areal, der er lidt mindre end det her, vi skal finde, og et areal, der er lidt større. Et mindre areal, nu ved vi jo, at f er en voksende funktion. Så et mindre areal kunne være det her rektangel, der ligger her, der har bredden x minus x0. Det her det er jo x minus x0. Og højden af det her rektangel, det kan vi jo aflæse for f, det må så være f af x0. Så arealet af det rektangel, vi har her, må være mindre end det samlede areal, vi har her under grafen. Så vi kan altså skrive,
at f af x0 gange x minus x0 er mindre eller lige af x minus a af x0. Så kan vi gøre det samme med at finde et areal, der er lidt større. Så hvis vi nu går helt herop til, så har vi jo et areal, der indeslutter det her areal, vi var interesseret i, altså vores a af x minus a af x0. Så det her rektangel, det er jo så større eller lige med arealet a af x minus a af x0. Og det har igen bredden x minus x0 og højden f af x. Så det kan altså skrives som f af x gange x minus x0. Okay, det her det kan vi jo så regne lidt videre på. Vi kunne jo, hvis vi ved, at x er forskellig for x0, så ved vi også, at x minus x0, eller hvis vi ved, at x0 og x, det ikke er det samme punkt, men to forskellige størrelser, og x er større end x0, men så ved vi også, at x minus x0, det er forskelligt for 0. Det vil sige, at vi må altså gerne dividere med x minus x0, fordi så kommer vi ikke til at dividere med 0. Det kan vi ikke lide. Så det gør vi i alle, eller på alle sider af det her ulighedssegn. Ja, hvis vi dividerer med x minus x0, så gange vi x minus x0, dividerer med x minus x0, de går væk, så vi har f af x0 tilbage. Her får vi jo så a af x minus a af x0, delt med x minus x0. Og herover igen, dividerer med x minus x0, så æder de hinanden, så der står f af x. Læg også mærke til, at x er større end x0, det vil sige, at vi dividerer ved et positivt tal. Netop hvis vi dividerer med et negativt tal, så skal vi jo lige vende rundt på den her ulighedstegn. Men det skal vi ikke. Okay, så lad os se, hvad der sker. For det her, det er jo faktisk differenskvotienten for vores arealfunktion. Altså a af x minus a af x0, det med x minus x0. Så nu kan vi jo få den idé, at vi lader x gå mod x0. Og så ser vi, hvad sker der med de her tre forskellige udtryk. Hvis x går mod x0, jamen der er jo ikke rigtig noget x her, så det er jo en eller anden værdi, så den går stadig, eller er stadigvæk f af x0. Så hvis x går mod x0, så vil f af x jo så også gå mod f af x0. Her, der har vi differenskvotienten. Differenskvotienten, den går jo mod differentialkvotienten, når x går mod x0. Så derfor så har vi, at vores udtryk her, det vil gå mod a mærke af x0. Vi har jo stadigvæk en ulighed. Det vil sige, at det, der sker lige nu, det er, at vores a mærke af x0, den der bliver klemt inden. Den skal både være større end lige med f af x0, og den skal være mindre end lige med f af x0. Hvis du både skal være større eller lige med noget, og mindre end lige med det samme, jamen, så bliver du nødt til at være lige med det. Det vil sige, vi kan altså vi ved altså så, at a mærke af x0 er lige med f af x0. Nå, men hvis a mærke af x0 er lige med f af x0, så kan vi også skrive, eller så ved vi jo så også, at a er en stamfunktion til f. Så hvis vi nu tager og opstiller integralet. Af f af x dx, så er det her det ubestemte integral, det må altså være vores arealfunktion plus en eller anden konstant. Nu tager vi så det bestemte integral. Og så får vi jo så a af b minus a af a. Okay, a af a. Jamen, det var det, vi fandt ud af her. Så går vi arealet fra a til a. Det vil sige, at den må altså være 0. Mens a af b, jamen det var jo det fulde areal her i intervallet fra a til b, som vi i sætningen kaldte vores a. Så det her areal, sådan man kan se det, arealet afgrænset fra a til b af f af x og første aksen, må jeg så kunne skrive som det bestemte integral af f af x
det er x. Og dermed fik vi bevist vores sætning.